Så længe du ikke skygger op på væggen. So exciting. Lad os gøre det. Klar til optagelse! Du skal have klart taget næsten helt ned i vasken. Der, ja. Og det tjekker, der ikke er flugt i vandet. Okay. Når der bliver sagt værsgo, så står alle helt stille. Så lige der kommer nogen. Ja, der kommer nogen. No! Optag i dag nummer 1. Status er, at klokken er 10:45, og nu er vi endelig ved at være klar til at skyde med en lille smule forsinkelse, men det bliver godt nu. Scene 5, første indstilling, take 1. Klar. Scene 5, første indstilling, take 2. Klar. Scene 5, første indstilling, take 4. Scene 5, første indstilling, take 5. Scene 5, indstilling 1, take 6. Klar. Værsgo. Tak. Jeg sad en aften i august, og vi var lige blevet færdige med semesteret på universitetet. Så jeg tænkte, at nu skulle der laves film, og jeg havde længe gået og bakset lidt med en idé, som var noget anderledes end det, vi laver nu her. Det var en lidt mere syret fortælling, hvor der indgik en masse forskellige handlingstråde. Og den film havde også helt ind til benet. Og den film startede med en pige, som blev voldtaget af sin far. Og hele historien var lidt svært at finde rundt i, og den synes aldrig rigtig at få nogen tyngde, så jeg endte med ligesom at skære ned, og så tage udgangspunkt i den første scene en gang til, og så bare skrive filmen om derfra. Hvis jeg nu har kigget på den første scene, og så sige, hvordan kunne filmen udspille sig, hvis vi tog udgangspunkt i hendes situation. Altså, det er svært at snakke om filmen som havne et direkte udtalt budskab, fordi vi moraliserer ikke lige frem hen mod slutningen. Det er ikke fordi den slutter lykkelig. Man kan sige, den positive udvikling for en karakter er den negative udvikling for en anden. Men filmen har noget at sige om vold på film, om sex på film, og også om fiktionsformatet af hvad film kan bruges til, hvordan vi kan påvirke publikum og inddrage publikum, samtidig med at vi fremmedgør publikum i forhold til det der foregår i filmen, som jo er forholdsvis grænseoverskridende materiale, når vi beskæftiger os med incest og den slags. Men jeg synes heller ikke, at filmens formål her, det er at afdække et tabu og smide et tabu i hovedet på folk. Selvfølgelig er vi interesseret i den følelse, det kan skabe hos publikum, vi er konfronteret med noget, som man ikke ser så tit. Men vi er ikke ude på at provokere. Til gengæld så føler jeg ikke, at noget bør være tabu inden for underholdning. Altså, hvis man kan beskæftige sig, kan man også beskæftige sig med andet. Så bør man bare tage de hensyn, som ligesom hører til de forskellige emner. Hvis vi filmer en voldtægt, så er vi nødt til at tage de hensyn, som hører sig til det. Vi er ikke interesseret i at fremstille det på en måde, som siger, at vi er okay med det. Derfor viser vi det nu til jer, for at provokere og for at fremmedgøre. Ja, det er en dobbelt følelse, fordi man vil gerne have, at folk skal kunne se ens fingeraftryk på filmen, når den engang er færdig, og når man får lavet noget mere og sådan nogle ting. Men jeg er til gengæld heller ikke interesseret i, at folk hører min stemme, altså min moraliserende røst hen over filmen. For jeg er interesseret i at finde ud af, hvad tænker folk, når de ser den her film. Jeg er interesseret i at få folk til at tænke, og ikke så meget at sætte tanker i hovedet på folk. Så jeg tror, jeg vil lade filmen tale for sig selv, og så hører vi publikum har at sige bagefter. Klokken den er 16:30 på optag nummer 3. Og status er, at vi er faktisk ikke nået så langt, som vi burde. Facebook-gaten. Scene 11, shot 35, take 1.
dårligt. Eller også vil jeg faktisk gerne have 35 mm på, og så vil jeg gerne rykke kameraet lidt til dig på. Hvad? Du går hen og sætter sig, du går hen, du spoler lidt frem. Den ser det. Ja. Dertil. Og så lige pludselig så er der sådan en. Så er der bare klar. Der laver vi bare sådan en, og så får du sådan en der. Og så, så kommer reaktionen, ikke? Jo. Det var den, du tænkte på, ikke? Ja. Fail once again on the dance music. Det er jo ikke jazz. Alright. Det kunne være godt party room, det her. What the fuck? Jeg vil gerne have den danske version. Nå, jeg ikke så meget over det. Jeg ved, at det var ikke så god. Skal have den. Viva la fiesta. Viva la noche. Viva los DJs. Så jeg ringer til min Johnny, og jeg siger til ham, Johnny, mens det her skører, hvad fanden? Ja! På sættet har jeg jo mange forskellige opgaver som producer, og fordi det er sådan en lille produktion, så har jeg også meget praktiske opgaver på sættet i sådan det, man kalder produktion. Det vil sige, alle har det godt og er med det og satte. Men derudover har jeg også haft masser af arbejde inden. Det er i hvert fald helt til at få plads og med at arrangere aftaler og casting. Så Vi gør klar til optagelsen. mad, og så skal vi tige stille nu. Yes. Hvad kendetegner en god producer? En god producer skal jo først og fremmest kunne holde hovedet koldt i pressesituationer og kunne være med til at formidle, hvad der skal ske, og både før og under, og også lige så meget efter. Så det, ja, altså have et godt overblik, og lad være med at stresse, fordi hvis produceren er utrolig stresset, så er det også noget, der kan smitte af på hele holdet. Fordi hvis nu produceren er stresset, hvorfor skulle alle andre så ikke også være stresset? Nu er det jo kun første dag, men hvad har de største kriser været indtil? De største kriser i dag, don't get me started, det har været kaffemaskinen. Det er jo et holds... det er jo et holds blod. Der optages. Det skal jeg notere, så kan jeg også. Kaffe er jo en filmproduktions levebrød, og vi har så ikke lige kunne finde en kaffemaskine, fandt vi ud af i går aftes, og så den kaffemaskine, vi så har lånt af en meget, meget venlig herre, har så glemt at give os kanden med. Så nu er vores søde produktionsdreng, de er ude og hente en kaffemaskine i Søborg. Nå ja, og så mangler vi en mikrofon. Altså, hvad med fisken, de kalder Wanda? Hvad for en fisk? Altså, fisken, de kalder Wanda. Altså, nu har jeg ikke set den, men da den var i biografen, så var der en, som rent faktisk døde af grin. Nej, det er løgn. Men bogstaveligt talt døde af grin, og det var faktisk en dansker. Det er seriøst fandme voldsomt. Ja, og der er omstændigheder de samme, mere eller mindre. Altså, bortset fra her, der var det faktisk filmen, der slog ham ihjel. Jo, men han må da have haft et eller andet hjerteproblem eller sådan noget. Ja, præcis. Jeg tror. Hej. Hej, Troels. Jeg er enig med jer. Godmorgen. Prøv lige at høre, det er ikke fordi, at jeg skal gøre mig klog på noget, vel? Men jeg tænker bare, at altså, hvis der nu er en eller anden mand eller en eller anden dame, ikke, som skriver et eller andet, eller kommer med en udtalelse, eller i hvert fald... Den er lidt tung nogle gange, men det er egentlig ikke, det er ikke så meget dig, det er alle sammen. Peeps, prøv lige at bakke op her. Ej, men I har haft den mange gange, så den begynder at falde lidt ned. Husk, at I siger det for første gang. Og også selv i jeres improvisation til sidst er den tung. Ja. Jeg prøver at sige noget helt andet nu. Vi startede med at lave den her film. Jeg tror, det er nok fordi, at vi som et 3. årsprojekt på skuespillerskolen, der lavede vi en film, som hed Pige under vand, hvor at mig og Christian, vi arbejdede sammen der og udviklede et manuskript og filmede det hele.
Og så da Christian kom og sagde til mig, at han havde skrevet et nyt manuskript, og om vi ikke skulle lave en ny film, så er det bare, synes jeg det var spændende, og så tænkte jeg, det skal vi da gøre. Og så har vi arbejdet lidt på manuskriptet, rykket lidt rundt på nogle ting, og lagt ting til, og så nåede vi frem til nu, hvor vi så har ansøgt om nogle penge fra filmværkstedet og noget udstyr, som vi så har fået lov til. Så er vi altså rigtig dygtige folk på produktionen, som ligesom alle sammen har været med til at skabe det her univers, som vi synes var så interessant. Både at vi har en ret skarp visuel stil, som underbygger den her ret negative grundstemning, som der er i hele filmen. Og så har vi haft nogle dygtige skuespillere. Jeg har svært ved at sætte et budskab på et film, eller fortælle, hvad jeg synes, at publikum skal få ud af den film, jeg laver. Eller de ting, jeg laver. Fordi i virkeligheden skal de bare have en oplevelse ud af det. Og den må gerne være forskellig fra person til person. Jeg har jo helt sikkert nogle ting, jeg synes er spændende i filmen, nogle temaer. Den behandler incest, den behandler vold og for meget sex på film, og de har de her samtaler, så har den en visuel stil, jeg godt kan lide, og en grundstemning og nogle interessante snakke, som jeg synes er spændende. Jeg kunne godt tænke mig at lave en børnefilm, der skal de også alle sammen have noget. Jamen det er sådan, jamen det er rigtigt, det har lige været lidt tunge emner nu, eller sådan de sidste, jeg kommer også til at tænke på det her. Næste gang skal vi have en let film, noget med noget humor, noget med noget sjov. Men på den anden side er det også dejligt at bearbejde det her, fordi at man prøver jo at bearbejde det på en måde, så det ikke bliver for dystert og for tungt, men at man ligesom kan lette det lidt. Men om folk får en heldig historie ud af det, om en pige, der dræber sin far, fordi hun bliver forudlempet, eller en historie om en pige, der slår sin far ihjel, fordi hun er skør, eller folk får en historie om en dreng, som skaber sin egen virkelighed i hovedet, eller ikke kan finde ud af at være til stede i nuet. Det er som sådan for mig ligegyldigt. Jeg vil bare gerne have, at folk oplever noget. Klokken den er nu 4, og optaget af nummer 5, og vi har netop lige rappet vores sidste take. Så kom der en lidt andet lys, og vi er meget, meget glade lige nu, fordi en hel uges optagelse er nu slut. Så jeg bare til dem, der nu ser det her, vil jeg bare gerne sige tusind tak for jeres hjælp. Klap. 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 Take it. Klap. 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 Ja. Den anden Christian. Klap.